Det er en meditation, hvor du vil komme i kontakt med dine lår som en direkte oplevelse i dit liv og erkendelse i nuet. Det er ikke nødvendigt at sidde på nogen speciel måde. Hvis du gør det, så spred armene lidt ud fra kroppen. Luk så dine øjne og ånd langsomt ud gennem dine håndflader. Se på det sådan her. Flyt så stille og roligt din store tå langs dine arme, hele vejen op i skulderen. Undervejs mærker du efter, om der er nogle spændinger. Du kan også vælge at lægge dig ned på et tæppe, ud langs dine ben, ganske kærligt. Havets bølger er en del af jordens åndedræt. På samme måde overgiver du dig blot til det, som er. På din højre fod.